Så er vi kommet til Rosenberg Bogtryk. Jeg skal ind og tale lidt med Anne om, hvordan man bekæmper den store digitale bølge af folk, der printer og trykker og kopierer på nettet. Fordi her, der handler det om ægte ånd. Hej Anne. Hej. Jeg tænker jo lidt, at enhver med en printer i garagen kan lave trykkeri i dag. Er det rigtigt? Altså, det kan man jo sagtens. Alle kan jo printe. Men hvis man vil have tryk til kant, eller man vil lege med de lækre papirkvaliteter, eller man skal ud i nogle specialfarver, hvis sagen skal efterbehandles, hulles eller perforeres eller udstanses, så er man jo simpelthen nødt til at have fat i et rigtigt trykkeri. Men det er jo en familiegrundlagt virksomhed, det her. Hvad er jeres helt specielle ånd? Jamen, ånden er jo helt klart kærligheden til faget og engagementet over for kunderne. Da jeg kom ind her til jobsamtale for 6,5 år siden, der havde jeg kun været her i 5 minutter. Og tænkte, det her, der er jeg kommet hjem, duftede tryksagerne og lyttede til maskinens rytme. Så vi gør tingene anderledes her i forhold til, at vi engagerer os i vores kunder og vores kunders behov. Og vi laver nogle specielle opgaver, som også er meget spændende, ud over alt det almindelige. Men skulle jeg ikke tage og vise dig noget af det? Det ville være super fedt. Ja. Hold da op, et monstrum. Hvad er det for en maskine, der står der? Det er vores digitale trykmaskine. Vi kalder den også for Nutella-maskinen. Fordi hvor man på en almindelig printer, der ligger farven så oven på papiret, ligesom et stykke Pollock-chokolade. På den digitale trykmaskine her, der ligger farven så ligesom Nutella, når man smører Nutella på brød. Prøver man at fjerne Nutellaen, så ligger der altid ligge et lag Nutella på brødet. Så det er den store forskel. Den er billigere at starte op. Og så kan den køre variabel data og personificerede tryksager. Det er da en charmerende gammel sag, det her. Hvad kan sådan en fætter? Det er det. Et hver trykkeri med respekt for sig selv skal have en Heidelberg Mini-maskine. Det den kan, det er, at den kan præge og udstanse, og det har den gjort i rigtig mange år. Der er ikke noget nyere teknologi i den. Alt er med skruer og drejhåndtag, så alt kan opereres. Det vi som blandt andet bruger den til, det kunne være sådan et bryllupsmærke her, som man får i en vielsesattest. Det er trykt i en farve, så er det stanset ud og præget med sådan en meget fin gammel messing-kliché her, som sidder her nede i hjørnet. Den sætter man så ind i maskinen her, og så præger vi et klistermærke ad gangen. Det er jo ekstremt charmerende kunstværk nærmest. Det ligner noget mellemting mellem et fly eller en rumraket eller et andet. Hvad kan det? Det er også en god gammeldags Heidelberg-maskine, som kan stanse ud, når man skal lave udstansninger. En ting, som vi har lavet på den, det er chokoladeæsker. Sådan nogle meget fine små æsker her, som er noget af verdens fineste chokolade. Og jalla, de bliver stanset ud. De her små æsker, efter vi har trykt dem, selvfølgelig på fødevaregodkendt papir og farver. Og de har en overfladelaminering, der hedder soft touch cachering, for at gøre den ekstra lækker. Så standser vi dem ud, og så bliver de simpelthen pakket enkeltvis en af gangen. Jeg har lige lavet over 170.000 af dem, så det er god chokolade, der skal langs ud over disken. Sådan en Heidelberg Speedmaster, som står der og ligner et tysk kraftværk, hvad kan den? Jamen det den kan, det er jo, at den kan trykke i alle farver, man ønsker sig specialfarver, og den kan trykke på alle slags papirer og kartoner og helt op i tykke gramvægte på papirer, ja. Hvad er det mærkeligste, den maskine har trykt? Noget af det sjoveste, vi nok har lavet, som også var en kæmpe udfordring, det er, at vi har trykt på tapeter. Det var en kunde, som skulle have et nøjagtigt prøvetryk på farverne, og så fik vi simpelthen arkene ind, som var tapet, vi skulle trykke direkte på. Vi vidste ikke, om det kunne lade sig gøre, men det kunne det.